Der er mange interseksuelle referencer til andre musikvideoer, men også til dansefilm, der rummer stilarter som ballet, hiphop, streetstyle og cheerleading. En klar reference er blandt andet til kollegaen Lady Gaga med hendes ikoniske lyse pagehår og spacey solbriller. De forskellige dansestilarter kan blandt andet refereres til filmen Streetstyle fra 2010. Musikvideoen indeholder en blanding af direkte optræden, hvor artisten synger en mikrofon ind i kameraet, hvor hun repræsenterer teksten igennem bevægelser og dans. Selvom at der ikke er et direkte link mellem teksten og handling, kan vi igennem bevægelser anskue tekstens mening, da der bliver danset og illustreret samt vist følelser i Swifts ansigtsudtryk. Der er samtidig gjort brug af humor og selvironi. Denne form for videooptræden kaldes også Mickey Mousing. Hele musikvideoen er lavet som en dans, hvor forskellige stilarter, som har en bestemt koreografi, er præsenteret på en blank scene, så fokus ligger på danserne. Der er dertil andre elementer, der medvirker til fremstillingen. Blandt andet mange nærbilleder af Taylor Swift, som befinder sig mellem danserne. Gennem videoen er der tydelige beviser på, at man ser kvindekroppen igennem et mandligt syn. Dette ses specielt igennem stilarten, hvor vi bliver præsenteret for urban street style, hvor kvinderne er iklædt denim shorts og en leopardprintet kort jakke. Kvindekroppen bliver gentagne gange vist som et voyeuristisk virkemiddel. Selvom videoen ikke viser dette direkte, prøver Swift at vise den stereotypiske stil igennem sin egen og baggrunddansernes dans. Dette ses også, når balletdanserne laver deres stræk og øvelser. Det ikoniske for Taylor Swift musikvideoer er, at hun selv spiller med og interagerer med omgivelserne. Dette kan blandt andet ses i hendes musikvideo til Love Story, hvor hun selv spiller den omhandlende Juliet. Dette samme ses i Shake It Off, hvor hun selv agerer som en kiksede, mislykkede person, som skal shake it off, fordi hun ikke er helt perfekt. I Taylor Swift musikvideo Shake It Off ser vi forskellige aspekter, der repræsenterer popgenren og de mest almindelige associationer, man får til denne genre. Det første store tegn på, at videoen passer ind i popgenren, er nærbillederne af de forskellige dansegruppers rutiner, der matcher sangen. I hver dansegruppe taler Swift vis som den vigtigste person, da hun med sin ligeglade attitude er den, der skiller sig ud, og det er derfor hende, man får øje på. Det er derfor den performative genre, der benyttes i denne musikvideo. Den glade og livlige stemning er også karakteriseret for popgenrens musikvideo. Herudover er de klare og lyse farver karakteristisk for popgenrens musikvideoer. Herudover er Taylor Swift lipsynking også karakteristisk. Hele musikvideoen igennem er der gjort brug af statistisk kameraføring. Klippene skifter igennem forskellige beskæringer af danserne i henholdsvis total, halvtotal, nær og halvnær. Dette bruges til at vise os følelser igennem de nære beskæringer, da vi her kommer tæt på illustrerede bevægelser og ansigtsudtryk. Hvorimod de totale beskæringer bruges til at bevæge os med de forskellige danser og koreografier. Hele videoen er optaget i et studie, hvor der er gjort brug af green screen. Baggrunden skifter herefter mellem blanke baggrund, der er henholdsvis grå, hvide og sorte. Studiet er lyst op af en high-key belysning. Det er altså igennem disse neutrale elementer, at der bliver gjort opmærksom på dansen og stemningen, samt nærbilleder af Taylor Swift, der er musikvideoens produkt. Klippestilen igennem de forskellige danser, koreografi og montageklip, dette giver et godt flow og tempo til musikvideoen, der skifter frem og tilbage mellem danserne og stemningerne i en hurtig klipperytme.